Det hele startede med mit afgangsprojekt, og jeg havde nogle pels-items, og så havde jeg faktisk noget pels til overs. Og så var det, at jeg bare tænkte, hvad søren kan jeg med den her pels? Og så var det, at tasken opstod, og den endte faktisk med at få sindssygt meget opmærksomhed. Imens at den her opmærksomhed var på tasken, fik jeg så et jobtilbud. Så jeg ender med at rejse til Stockholm, men det var ikke under mit eget navn, jeg designede. Så den her begrænsning gjorde bare, at jeg fik endnu mere lyst til bare at komme ud med mit eget. Altså fuldstændig som at blive holdt inde, når man bare har lyst til at tage armene ud og brede sig. Det er mig, som ligesom har alle hatte på i det her. Det er mig, der designer dem. Det er mig, der syr dem. Jeg laver hjemmesiden. Det kan være topstressende. Det er virkelig et hjertebarn, det her. Altså, jeg er så taknemmelig for, at jeg gjorde det her. Jeg tog springet, og jeg turde våge mig ud, hvor alting faktisk er virkelig usikkert. Så det er fuldstændig et drøm for mig at kunne sidde og lave det her hver dag og have det som fuldtidsarbejde.